Vi ved jo, det er måske nemt at skrive digte, men det er så svært at læse digte op. Man skal lige finde melodien, og selvfølgelig har jeg min kurdisk baggrund her, og den kurdiske familie, der sidder her. Og det er lige meget, hvad jeg skriver. Drivkraften i mine digtsamlinger, det er den kurdiske sag. Og det er tilfældet med den første digtsamling, den anden, den tredje, og også den her digtsamling, hvor det er den kurdiske sag, der er gennemgående. Det første digt, jeg vil læse op, består af 3 digte, og det hedder Krig og leg. Jeg vil så gerne have, at mit dansk publikum, også unge danskere, kan læse de her digte og kan nogenlunde identificere sig med sagen. Digtet her handler om en, vi kender. Det kan være en ældre kurdisk bedstemor eller bedstefar, der gemmer sig fra krig. Rykker sig ikke en centimeter på stolen, nægter at indrømme angsten, der har plaget ham i dagevis. Følger kuglerne i nattehimlen. De laver streger, danner bogstaver, tegner huse og nye mennesker. En ny tid føler sig tankeløs. Glæder sig over, at han er hjemme igen. I sit eget hjem, hvor han har vugget alle sine 5. Vender sig om og kigger på hoveddøren, der er sparket ind. Ordene fra en sang, ordene fra en kurdisk sang, omringer ham. Han synger med. Mens tårerne triller ned af kinderne, stjernevis i måneskinnet. Synet er krigshavet bydel, siger ham ikke ret meget. Drejer rundt på halsen med hjælp fra venstrehånden, mens den anden holder på stokken, bevæger sig ved lyden af et flok mennesker. Han vil ikke tilslutte sig nogen. Tænker sig grundigt om, inden han rejser sig op. Tænker liv i sin gamle krop. Bærer om mere blod. Tænker sine unger. Dage efter en. Gør flere forsøg. Falder om, mens menneskestemmerne nærmer sig. Han er glad over sin liggende krop, der nærmere forestiller et gammelt lig fra krigen før. Gør et forsøg på at ikke trække vejret. Lukker sin mund. Bider sig i underlæben. Glæder sig over, at det sker om natten. Opgiver døden med lukkede øjne. Slipper overlæben løs. Åbner øjnene igen og kigger på flokken af de mange på vej væk fra landsbyen. Nogen slipper på deres børn, og andre på de gamle. I det lukker han øjnene igen, gennemtænker flokken og beslutter sig for at rejse sig. Falder ned igen. Kuglerne suser dansende forbi. Nogen begraver sig i hans lerhus. Det støver på hans ansigt. Det støver på hans ansigt. Inden han lader sig falde i søvn, varmer det i hans mave. Han mærker det ikke. Senere på natten lader han sig sove rigtig dybt. I drømmen leger han gemmeleg med sine 5 børn. I drømmen leger han gemmeleg med sin fortid. Det er et sted i hans æbleplantage. De gemmer sig imellem bladene.
børnebørnene, de gemmer sig. De gemmer sig skrigende bort. I mellemtiden træder han ud af drømmene, bliver opslugt af en hvid sky, diset og koldt. Sådan slutter den historie. Det er nemmere en fortælling. Digt nummer 2 handler måske også om den samme kurdiske farfar. Fremmede soldater spørger ham om hans drengebørn. Han siger, at de er oppe i bjergene for at melde himlen hvid. Fremmede soldater spørger om han vil være venlig og samarbejde. Han siger, at han måske ikke kan. Fremmede soldater spørger, om de må undersøge hans hus for eventuelle terrorister. Han siger, at han har været alene længe. Fremmede soldater vil vide, om han selv har en våben et eller andet sted i huset, under murbrukkerne. Han siger, at han har en baglomme. Han har en i baglommen, som de kan låne til deres nye krige. Fremmede soldater spørger, om de må kroptjekke ham. Han siger, at han ikke har hørt fra sin krop i flere dage. Fremmede soldater spørger, om de må køre ham på hospitalet. Han siger, at han har været død længe. Fremmede soldater bærer ham hen til militærkøretøjet. Han siger, at han lige har lagt en vejsidebombe på den rigtige side af vejen. Fremmede soldater løber marcherende væk. Han kommer lidt mere tobak i sin pibe. Det er jo meget optimistisk. Som digter er det sådan, at virkeligheden og billederne hænger sammen i ens univers i rigtig lang tid. Og en rigtig god måde at slappe af på, det er også at prøve at omsætte de her billeder med hjælp fra sprog, ord. Nummer 3. En rådmand med brystkassen dækket af skæg fortæller mængden af unge folk, at guld er genfødt i deres omegn. De unge spørger i kor, hvad er han kommet for? Rådmanden siger, at ingen skal gøre sig den ulejlighed at tænke egne tanker, at de aldrig nogensinde har været så tæt på sandheden. Han siger, at de skal overveje at beskytte sig med deres kroppe, for den nye guld er kommet for at hente dem.